kampe i tredje runde. Et af de lavest rangerede hold, der er tilbage, Værløse, var på udebane mod Superliga-klubben AB. Værløse i blåt og hvidt spiller til daglig i Sjællandsserien, hvor man ligger godt og vel midt i rækken, men det undertippede hold gik frisk til sagen og var bestemt ikke kommet til Gladsaxe for at spille alibi-fodbold. Men efter et lille kvarter er AB spillet varm. Jesper Falk til baglinjen og ind over, hvor Søren Folkmann løber bolden i møde. 1-0 til AB, Søren Folkmann, som AB modtog for frem i sommer. Men Værløse lod sig ikke slå ud. AB-forsvaret fumler gevaldigt, og det koster. Værløses Jesper Kjær kaster sig frygtløst mellem sværmen af Superliga-folk og bringer højst overraskende balance i regnskabet. Landsholdsspilleren Ole Bjur har sin force ved jorden, mens hans storebror AB-anføreren Jan Bjur er stærkest i luftrummet. Han scorede med hovedet mod Silkeborg i søndags, og på ny i aften AB fører 2-1. AB overtog nu totalt styringen. De flotte kombinationer flød hos akademikerne, og i slutningen af første halvleg brænder det igen på foran Vandløses mål. Med Lars Gasberg som bande er AB's topscorer Peter Lassen på pletten 3-1. Var AB's 3-1 mål det, der afgjorde kampen? Nej. Vi er selvfølgelig ikke, fordi vi skal videre spille i Parken i sidste runde, men vi er her, fordi vi er ude at vinde, og jeg synes også, vi er med i kampen. Som kampen skred frem, begyndte trætheden at melde sig hos Værløse spillere. De trætte ben kan ikke mere. Mads Nielsens såkaldte afslutning siger alt. AB vinder kampen 5-1.